Med den her opvaskemaskine fra Whirlpool får du en model, der udstyrer med alt det du har brug for Du får derudover en rigtig energivendelig maskine, som faktisk hjælper dig med at spare på strøm Og så er det jo også godt for miljøet Det er rigtig rart at vågne op til et rent køkken og derfor sætte opvaskemaskinen ofte i gang inden sengetid Derfor så kan du også glæde dig over at maskinen her har et dejligt lavt lydniveau Så du ikke bliver generet af støj, når du skal til at sove du får et hurtigt program på kun 30 minutter. Det er helt perfekt til, hvis du kun har lettere snavset service. Derudover så får du også et program, der hedder Kristal. Det er lavet til sart service, som er mere følsomt over for høje temperaturer, f.eks. glas og kopper. Den er selvfølgelig også udstyret med et 6 sense program Den registrerer selv mængden af snavs og justerer programmet herefter. Når den har registreret mængden af snavs, så vil den vise en animation i displayet og derefter begynde at vaske op. Hvis du går højt op i at holde hygiejnen i topform, så kan du med jævne mellemrum tænde for selvrens. Her vil den rense sig selv indvendigt, og det kan også være praktisk at have den øverste kurv for at få mere plads til f.eks. suppegryden i underkurven, eller sænke overkurven for at få plads til din langstilkede vinglas. Som nogle fede features, så kan du med fordel vælge multizone, hvis du kun vil vaske en halv maskine, eller turbo, hvis det skal gøre ekstra stærkt. Sidst men ikke mindst så har den Powerclean, hvis du har mange gryder og pander der trænger til en kærlig hånd. Og er der noget du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.